Morten har engang tabt sine nøgler. Susan har prøvet at smide sine nøgler væk. Det har Laurits også. Og Balthasar har gravet sin ejers nøgler ned et ukendt sted i parken. Når vi mister vores nøgler, mister vi også sikkerheden omkring vores hjem. Upsi. Og så starter besværet med at udskifte låse og lave nye nøgler. Hvis du har ansvaret for at installere og vedligeholde nøglesystemer, så har vi et intelligent nøglesystem, der hjælper dig nemt og hurtigt. Du sætter en ny nøgle i låsen, og vupti, så er låsen omkodet, og den mistede nøgle har ikke længere adgang. Vores løsning hedder P-Extra Plus Flex. Systemet arbejder helt uden batterier, og låsecylinderne genanvendes, når en nøgle udskiftes. Skriv til nemlås@dansafe.dk og bliv kontaktet af vores ekspert.